Hej og velkommen til endnu en videoblog. I den her videoblog skal vi tale om ketose. Hvad er ketose egentlig? Jeg hører nemlig rigtig tit ketose beskrevet som sådan en slags turbotilstand til vægttab. Og det er rigtigt nok, at ketose kan være meget effektiv til at gå ned i vægt, men ketose, selve tilstanden, har faktisk ikke noget med vægttab at gøre. Så jeg synes lige, vi skulle prøve at se sådan nøgternt på, hvad ketose egentlig er. Ketose er en metabolisk tilstand, hvor kroppen forbrænder ketonstoffer i stedet for glukose. De her ketonstoffer udvinder kroppen fra fedt, og kroppen bliver altså i ketose en fedtforbrændende maskine. Kroppen forbrænder fedt som primær energi. Og det er selvfølgelig det, som har givet anledning også til de her forvekslinger med, at ketose var noget, der handlede om vægttab. Men det er rigtigt nok i hvert fald en tilstand, hvor kroppen bliver rigtig skrap til at forbrænde fedt. Alle kroppens celler, eller næsten alle kroppens celler, kan bruge ketonstoffer som energi på lige fod med glukose. Kun næsten jo, fordi der er jo lige hjernen her. Det er sådan, at hjernen har et glukosebehov på 120 gram dagligt. I det tilfælde, at de her 120 gram er tilgængeligt. I det tilfælde, at der ikke er 120 gram glukose tilgængeligt, så kan ketonstofferne overtage en del af den her energiforsyning. Tilbage har hjernen et glukosebehov på 20 gram hver dag. De her 20 gram får vi jo nemt via kosten, selv på LCHF, hvor vi spiser meget få kulhydrater, fordi vi spiser jo dog kulhydrater. Så det er meget sjældent et problem. Skulle man komme i den situation, at man beslutter sig for aldrig at spise et eneste gram kulhydrat fra nu af og til evig tid, så vil det heller ikke være et problem. For kroppen kan godt selv udvinde eller producere de her 20 gram glukose, hvis det skulle blive nødvendigt. Det gør den via den proces, der hedder gluconeogenese, som betyder nybygning af glukose. Kroppen bygger altså selv glukose ud af nogle af aminosyrene i protein og delvist fra fedtet. Så selv hvis vi skulle vælge at spise 0 kulhydrater, altså no carb, og det er altså ikke noget, jeg anbefaler, men skulle vi vælge den model, så kunne vi faktisk godt overleve på det. Det er også derfor, at du nogle gange kan høre LCHF sige, at kulhydrater ikke er livsnødvendige for kroppen. Det er jo rigtigt nok i teorien. Min erfaring er dog, at de fleste har det bedst med nogle kulhydrater i kosten. Så ketose har altså ikke som sådan noget med vægttab at gøre. Men når der alligevel er den her kobling mellem vægttab og ketose, så er det jo dels fordi, at kroppen bliver rigtig god til at forbrænde fedt. Det vil sige, at den bliver også rigtig god til at forbrænde fedt fra de lagre, vi har rundt omkring på kroppen. Det er sådan, at selve vægttabet vil jo altså stadigvæk kræve et energiunderskud, altså et underskud af kalorier. Men i det øjeblik, der er det, så vil kroppen så nemt som ingenting, kan vi kalde det, bare tage fra fedtdepoterne hernede på hofterne, blandt andet, eller hvor de nu sidder. Vi har jo alle sammen fedt på kroppen, også næsten alle sammen i hvert fald. En anden grund til, at ketose er så effektiv til vægttab, handler om, at de her ketonstoffer, der produceres, de virker naturligt appetitnedsættende. De nedsætter altså appetitten, de fjerner næsten fuldstændigt enhver sukkertrang, enhver craving, alle de her ting, man kan have ellers. Og det her med, at appetitten forsvinder eller nedsættes, det betyder, at man pludselig kan finde sig selv i den situation, at man når langt ud på eftermiddagen, før man opdager, at man har glemt at spise frokost. Altså, hvem glemmer at spise et måltid mad? Jamen, det kan man faktisk, når kroppen er i ketose, fordi appetitten simpelthen nedsættes. Det er klart, at den her appetitnedsættelse er jo med til, at man ubesværet kan komme til at spise færre kalorier, end man egentlig forbrænder. Og det er deri vægttabet opstår. Rigtig mange af jer har også spurgt mig om, i årenes løb faktisk, hvor bliver det her fedt af, vi spiser?
Og jeg forstår godt spørgsmålet, fordi at rigtig mange har jo stadigvæk det her billede, som vi jo er blevet indprintet med igennem årene, at fedt, det er noget, der suser rundt i årene, og så sætter det sig fast og giver åreforkalkninger og hjerte-kar-problemer osv. Men svaret er jo netop, jamen fedtet omdannes til ketonstoffer, og ketonstofferne bruges som energi. Det vil sige, at på LCHF eller i en tilstand af ketose, der forbrænder vi fedt, når vi går rundt på arbejdet og passer vores job. Vi forbrænder fedt om aftenen, når vi ligger på sofaen og ser serier, og vi forbrænder fedt hele natten, imens vi ligger i vores seng og sover. Så svaret på det spørgsmål er altså, vi forbrænder det fedt, vi spiser. Det tror jeg var det. Jeg håber, det besvarede nogle af spørgsmålene om ketose, og ellers så er der mere læsestof inde på bloggen. Vi ses! Hej!